til, for klokken slår 18.45. Lufthavnen har givet os grønt lys, og det betyder altså, at vi er meget, meget tæt på og kan begynde at tælle ned til fyrværkeriet her i Legoland på vores lukkedag 2014. Så hvis I er ved at være klar, så tror jeg bare, at vi skal til at sige noget, der ligner i retning af 10, 9, 8, 7, I'm gonna make it.
Hvis jeg skal være helt ærlig, så er jeg fuldstændig ligeglad med de to andre ting.
Jeg skal bare dig nu. Jeg vil, at vi to kan gå igennem ild og vand. Og jeg vil, at vi skal tage verden selv. Men jeg kan se, at vi skal gå galt for os. Og med bogshow. Der står vi her, baby, langt om længe. Selv i dig og mig, mig. Hvis vi styrte. Tusind tak for i år. Vi glæder os rigtig meget til at tage imod jer igen.